Alfred, er du allerede hjemme? Ja, jeg har ligget syg hele dagen. Og der var en eller anden, der efterlod vinduet åbent i nat. Nå, det er jeg da ked af. Skal jeg ikke lave en kop te til dig? Måske det kan hjælpe. Tror du selv, at en kop te vil fikse noget, Ingrid? Jeg er blevet syg, fordi du ikke kan huske at lukke et vindue, når jeg har bedt dig om det. Jeg lukkede det altså. Jeg børstede tænder, og så er jeg altså ret sikker Så på... nu siger du, at jeg lyver? Ingrid? Altså, vi havde seriøst samme samtale i sidste uge, og nu er det din skyld, at jeg er blevet syg. Okay. Undskyld, Alfred. Ja, det sker ikke igen. Det går nok, skat. Jeg ved godt, du stadig elsker mig. Også selvom du sjældent kender dem, når du tager fejl. Ligesom dengang sidste år, hvor vi var i Italien, og du sagde, at jeg havde bestilt den med kæberetter, og du fik den uden kæberetter. Og så bestilte du mig, og så fik den. Ikke, skat? Måske kunne vi lave noget med en aften. Bare os to. Du ved, ligesom vi plejer. Jeg har jo sagt, at jeg skal ud og spise med drengene der. Lytter du aldrig til, hvad jeg siger? Jo, selvfølgelig gør jeg det, Alfred. Jeg troede bare... Hvordan tror du ikke lige, det får mig til at føle? Det er så svært at tage dig seriøst, når du bliver så sensitiv. Det er jo ikke min skyld, du ikke kan tage ansvar. Alfred? Ja, skat. Du har ret. Det er min skyld. Jo, men altså... Nu er det jo ikke mig, der har et problem. Vel, Ingrid? Det er dig. Mere te? Hold op med at zoome sådan. Jeg skal nok blive bedre. Det lover jeg. Hej. Alfred kan desværre ikke komme i morgen alligevel. Han er blevet syg. Så jeg glemte at lukke vinduet i nat.